med selve undersøgelsen her, så skal jeg lige skal se her. Vi har lige en undersøgelse her, hvor jeg skal spørge dig for eksempel, hvordan er dit humør? Det er godt. Okay. Jamen, det er super godt. Har vi nogen gener ved hovedet? Hovedet er godt. Så tager vi lige det andet øre her og sætter den på. Ja. Jamen, super. Det kan jeg skrive ned, at hold da helt op, altså, hvor var din ting nu hen? Her var den. Vi har kigget på dine ører, og det, jo, det kan vel godt få et flueben. It's
Ça, c'est...